Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil starte en cookie clicker let's play inde på Dashnet. Og I kan se, det her, det er min gamle mor. Men det vil være lort. Så ja. Gå hjem, ja. Just do it. Så, nu er I jo rigtig pro her. Kan I se? Så er det bare at stå og klikke her. Dancing, jeg er fandme ikke en dancing room. Det er ikke der helt sikkert. Køb en nissehue. Nå, lukker et eller andet. 10% mere powerful skal vi have. Så nu er det bare at klikke. Jeg kunne sætte en makro på, men det vil ikke bare være nederen. Det vil jeg godt i næste afsnit. Men jeg vil sikkert lave det sådan en 10 minutter lang afsnit. Så jeg holde styr på min tid. Og det går lidt ud på, at dem skal lave et eget bageri, men jeg skal klikke på en cookie, fordi jeg kender det noget godt. Så bare så klikke på en cookie, og så ja, skaffe ting, og så kan du få en mega vildt bageri, hvor du laver 3 septilioner cookies i sekundet. Så ja. Okay, jeg køber din bedstemor og et par fingre. Yes. Så kommer jeg lige op på min stol her. Sådan der. Og ja, det er bare... Det er højst sandsynligt uredigeret på en video. Det er bare sådan en hurtig video, jeg kan lave sådan... Fordi nu klager jeg ikke lige noget op. Så ja. Så det er bare det, jeg prøver at gøre nu. Jeg tjener lidt i sekundet. Og min cookies, de er blevet populære for mine naboer. Det må jeg sige. De er simpelthen dufte over fra deres hus af. Sådan der. Jeg skal have en masse fingre, fordi... Så, en masse fingre. Gå hjem det. Så er det bare at klikke. Så kan vi sådan en juleting der, så vi kan opgradere. Så lad os bare gøre det, de koster en skid her sammen. Nu gør det bare så plads lidt. Jeg ved ikke rigtig, hvad den gør, men det kan I skrive i kommentaren, hvis I ved det. Så lad os se. Hvad koster de forskellige ting heroppe? 500. Musen er dobbelt så effektiv. Det kunne godt være en ting. Ja. Kan I begynde at tale om min småkager? Jeg skal lige have 500. Så er det bare at klikke hele tiden, og så er det dobbelt så effektivt. Så nu giver det 4. Holy moly. Så kan vi begynde med bedste måde. Sådan. Det gider ikke læse. Så ja. Bare klik her. Fedt. Så sidder der. Klik Plastics. Okay, de bliver talt om mange mil, eller et par mil væk fra hvor de bliver lavet. Jeg kan se forskellige opgraderinger. 1000 den billigste. Tænker jeg måske lige vi skal have. Eller vi skal svare op til en farm. Det ved jeg ikke helt rigtigt. Jeg tror vi skal op til en farm. Det kan godt være at der er nogle fucked up ting. Jeg skal bare sidde og hygge mig med det. Så det er lige meget. Så ja. Så nu har vi 1000. Skal vi have 1100, så køber vi en farm her. Så tjener vi mega mange cookies. Jeg kan ned på se. 12,4. Holy moly, nu er det jo stærkt. 744. Easy. Okay. My first farm hat. Yeah, oh dear. Oh reindeer. Ej, du var dårligt jo. Skal vi have en farm til, eller hvad? Nej, vi kan vinde op på den. Bang. Easy. Der er også en masse bedstemøder, de er så dejlige. Se, de briller, de hænger bare ned. Så tjener vi 18,4. Nej, det gider jeg ikke. Det kan godt være, at du bare cookies, men nej. Jeg spiller mig loom op. Okay. Det skal vi over noget at gøre. Og nu koster sådan en bitte vandkande. 11.000 for en vandkande. Det ville være 7 uger.
Ikke lige det her, jeg til Lars' langsomme Lars' langsomme bageri. Confirm. Bang. Lars' bakery. Sådan der. Lars' langsomme bageri. Kæft. What is it name? Spørg dig selv. En vandkant var styr, altså. Det kan være en farmeskæft på den bedste måde. Kan jeg 5.000, det er det værd. Det var spam. I hele byen er de opdaget nu. Det er jo væk. Så er spam her. Så. Ja. Ja. Køb frem mere. Eller hvad der opgraderinger? Nissehue. Gaver. Nej, det er for dyrt. 5.000. Hvad gør den igen? Så vil de tjene dobbelt så meget. 32 sekunder. Så kommer jeg op på 50 sekunder cirka. Nu skal jeg bare købe en masse grammar, så det gør jeg for mig. Det bedste måde, de er OP. Og så i 47,2 sekunder. Det tjener jeg jo mega godt. Så skal jeg opgradere med sådan en lille juletræ hernede. Nej. Jeg fandt en gave. Noget kul. Oh my god. Men ja. Hvis jeg meget snakker om det i den her video. Så ja. Jeg tænker, vi køber en farm. Vi skal bare op på en høj per second, og så tager vi den derfra. Så ja. Gider ikke se til jer, bedstemor. Det er ikke tid til. Jeg er stor af cookies. Jeg kan ikke forstå. Så. Hvad er det der? Mine. Er det drengene for mig? Yes. Game saved. Ej, 3,5k. Håndstyrer. Holy moly, det gav moneter, jo. Easy. Så det var bedste måde, de er mega godt med. Så det var easy 100 cookies i sekunden, hvis jeg bare lige klikker lidt. Golden cookie, så er det bare spam. Ej, jeg troede også, at det gav boost. Det var sådan en lorte cookie. Nej, det var bare bro. Det var totally bro. 10.000. Rimelig hæftigt alligevel. Så bare have en høj per second. Lad os se. 5.000. Cookies, så runder vi der. Det er jo mega væk. Det koster, jeg husker virkelig som en frø. 10.000, okay, der er ikke så langt op. Hehe. Så det sidste vi gør i den her episode, det er at få flækket den der blå finger der. Med blå hånd. Så ja, tror jeg også, at vi er færdige, kan man sagt. Så var det tid jo. Se, hvad de trykker helt vildt. Det er ingen måde til at trykke så langt som de der fingre der. Så runder vi de 10.000 cookies, og så tager vi dem her. Så, hvorfor vil jeg klikke nu, får vi 8 af klik. Men jeg tror simpelthen, det her det vil være alt for første afsnit af min cookie-klikker-serie. Så ja, jeg håber, at vi synes om det. Og så er der ikke andet at sige, end at vi ses. Peace out.